Hej så. Jeg vil gerne vise jer, hvordan man laver en graviditetstest, en såkaldt kassettetest. Man starter med at tage en urinprøve, samle det op i den medfølgende pipette, og så drypper man 3 dråber ned i hullet. 2, 3. Og så er det bare at vente og se, hvad resultatet viser. Der sker i hvert fald noget. Sådan der. Det ser lovende ud. Så om ikke den er positiv. Hvis din test også ser sådan her ud, så betyder det, at du er gravid. Og så vil jeg gerne sige tillykke til dig. Og hvis den ikke ser sådan ud, og du kun får 1 streg frem, så er det bare at prøve igen.